Hvad så, som det ham igen, og så nu slår jeg ham igen, og nu gider jeg gå ind i den der ting. Så. Død. Tak. Så går vi tilbage. Tak for mig, så for penge. Nå, double kill. Ja, det er bare gratis XP til mig lige nu. Oh yeah. Så har vi fået King. Som den sådan der. Jamen, lad os tage og videre. Oh, I found it. Sorry for trouble. Please take rest. Okay. Det gider jeg ikke. Jeg har faktisk på liv nu. King, hjælp mig. Så er det så fedt det her. Fede King der, den kan slå så meget skade. Egentlig kan give så meget skade, så er det. Flyve min ven. Jeg dør ikke. Så siger tak, og så tak. Og så kan vi faktisk smart gøre sådan her. Tror jeg, Lula løg. Nå. Hvad er det? Arms Barrier. Jeg ved, hvad det er. Ja. Weapon energy loss from sustaining damage is held. Awesome. Oh yeah. Hey, nu mister jeg ikke så meget liv. Eller jeg mister ikke så meget skade. Hej. Vil du gerne smadre mig? Det får du lov til. Nej, gå her! Hey. Det er godt tak. Nå, dø med dig. Ja. Og nu kommer en af de bosser, som jeg synes er aller sværest faktisk. I hele spillet. Og det er ikke sidste boss, der er. Wow. Jo, okay, der. Nå, for nok dø! Nå. Nå da. Er I klar? Til den ultimate boss. Tak for mig så endelig. Åh nej. Hey. Hvorfor mister jeg liv på det der? Gider ikke engang. Kør mig lige ind til det næste marked, går. Det værste, det er netop det der, det er så irriterende at gøre. Prøv se! Og de stopper ikke før, de rafter. Ellers skulle skyde dem alle sammen én i gangen. Og det er mega irriterende. Okay, lol, en kat. Defeated Monster X. Sådan. Yay! Okay, lad os lige gøre sådan her. Fordi jeg mener dig et eller andet sted. Her. Lige gå. Opad.
Ah oui, combien gagne. Ah, voilà. Okay, så her er der endnu et sted, hvor man kan vælge, hvad man vil gøre. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg vil eller ej. Ved I hvad? Det vil jeg faktisk ikke gøre. Og nu skal jeg... Ej, jeg får faktisk ikke... Jeg får faktisk ikke forklare en... Jeg vil ikke helst ikke forklare, at der er en spoiler her, men nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Lad, bare lad ham være. Det bestemmer, I kan godt gå hen til ham, men jeg vil ikke sige, hvad der sker. Men hvis I gør det, eller undskyld, hvis I ikke gør det, så sker, så er det, at man fortsætter jo, så kan I se, hvad der sker, bagefter. Så. You made it, I've been waiting for you, I'll give you all the time. Fordi jeg synes, I selv burde spille det, og der er link ned i beskrivelsen, eller i den første del her, hvis I, ser part 1 af den her. Jamen så, hvad det hedder, så burde I kunne se det i hvert fald. Linket til det. Og det er jo gratis at lov, så hvorfor ikke spille det. Okay, nu har jeg fået nok. DØJ! Hvad? Eller? Det ved jeg ikke. Wow, damn! NEJ! Jeg tager lige den her ting. Nå! I fik et valgvort. Det var ikke så svært. Rockbusting. Og det skal siges, det er det jo på Steam, men det er fordi der er på Achievement Steam, det er der altid. Men hvis du spiller den originale version nu, så er der ikke sådan noget der. Super, thanks for asking. Now, come on, let's go into the lair. Okay, okay. Hey, musik, jeg kan godt lide. Hvad laver du? Ud nu. Det er lige meget. Skyder du skyde, tak. Prøv at se, hun er dødelig. Prøv at se, I kan se, hvor virkelig dum hun er. Det er så irriterende. Og hvis du har min, og hvis jeg ikke havde byttet den for den her maskinpistol, så ville hun faktisk have fået den. Okay. Ja, du. Wow. Okay. Jeg er lidt rolig nu. Kommer du, eller hvad? What? Det er døde. Nej, lol, hun er væk. What the hell? Oh my god, man. Nu kan jeg godt bruge noget liv lige nu. Jeg troede... Hvorfor dør du ikke? Det er virkelig sur lige nu. Og hun er slet ingen hjælp den der. Jeg kan lige finde en bag.
And I died. Legal ali um nudo, você um nudo ali? Ele meio nice, sei. Jack. Nossa, o Roberto tira aqui em mim, agora que eu não. Jack, por aí. Uou. Go. Primeiro vai ser um, agora você não vai. Vou usar. Vou nem. Gol. Gol. Não vai dar não? Ah, ok. Eu tô pondo ali o lindo, cara. Uou! Você é ali a experimentar, isso sim, sim. Ah, stop, não! Olha lá. Oh, yeah, leave it, leave it. Sorry about that, next one. Boom! Boom! What's the bottom? You're pressed it. Okay, jeg tror ikke, at jeg går lidt om den der, fordi jeg ved, hvor den er. Det tror jeg, jeg er ikke sikker. Nu ser vi. Let the king decide who was. Tak. Åh, nu. Hey. Og sådan en tom. Tak. Okay. Det er jo business mode. No. Okay. Mm-hmm.
Ja, det går bare videre. Så kan I også som spilspiller så finde ud af, hvor den fører hen. Nej. Oh yeah. Så meget brugbar er der. Åh, Dennis. Da. You did it again! Hold on. How? Hey! That's the same for that thing! Stop me! No, no, no! Hi. What's good? No, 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 no! Losing preciousness. No! Oh, good. Dude. No. No.
Jamen i hvert fald tak fordi I har set med på den her video, og så vi ses til næste gang. Peace!